sammen, og i dag skal jeg spille Roblox. Men jeg skal ikke spille det alene, jeg skal spille det sammen med min ven So Hype. Jeg går ind nu, og vi spiller det i vores egen verden, som mig og So Hype har arbejdet hårdt og lavet. Den So Hype har gjort mest af det. Hvor er den? Den er lige herovre. Nu går jeg ind i den, og håber I kan lide videoen. Og husk at like og subscribe. Sådan her. Ja, jeg går ind. Ups. Jeg tror, at skærmen kommer omvendt, hvis jeg gør det her. Jeg tror, at det virker nu. Yay. Yay, So Hype. Yay. Kun tage en potion. Ja, sådan her, så tager jeg også kun... Ups. Sådan det er natur. Og han tager bedringstudene. Jeg håber ikke, at du smadrer mig. Men jeg går. Jeg tager lige en grapple hook. Kun én. Ups. Jeg tog dem begge lige meget. Og den her min og So Hypes verden. So Hype har gjort mest af den. Og hvor er lightning-kornene lige herovre. Ups. Jeg lige vil gøre det. Og vi skal flyve. Så So Hype. So Hype. So Hype, hvad skal vi gøre? So Hype. So Hype. Undskyld, skriver lige noget. Så han er sød, han har kopieret den. Så jeg også skal få en building tude. Yay. Jeg beholder den, der kan ødelægge ting. Så har jeg, hvor skal vi altså hen? Ikke se, at vores verden er glitchet igen. Skal det være raketten? Nej, han skal bare til en carpet. Men jeg hugger ham. Ej, So Hype. So Hype. So Hype. Så har jeg taget mig med. Du er rigtig ond. Undskyld, jeg skruer lige. Yay, jeg huggede ham. Yay, hvor skal du tage mig hen? I ubåden. Undskyld for det. Hvorfor skete det endelig? Hvorfor skulle der ske? Ej. Hvordan skal jeg nu komme på ubåden? Jeg prøver bare. Det her er vores hemmelige sted hernede, hvor vi kan tage bart. Inde i vandet. Lige derovre. Der vil tage den gule. Lightning bart. Boo! Yay! So Hype. Ved du, hvor jeg er? Ja, han kan faktisk høre mig. Kom, So Hype. Lad os gå. Vi er kloge. Hvor lang er det overhovedet det her video? Han går ind ud mig. Han må ikke få den væk. Den er også mini. Jeg må komme op i en kop. Sådan her. Yay. Og det her kanon, det virker faktisk. Ups. Hvorfor ikke So Hype bliver sur? Lige meget. Undskyld.
Men de her kommer tilbage, når de går ud og kommer ind igen. Det er helt lige meget. Du styrer så hype. Kom. Ej. Håb. Så hype. Kom. Ej. Lad være. Du er klone det. Godt. Sådan her. Lige meget. Vi går. Og det her ubåd, det hvis vi kan starte, den kan faktisk flyve. Nej, den flyver ikke. Men så hype. Godt. Pas på, at du ikke ødelægger noget. Op. Vi skal gå op. Vi skal gå op. Yay. Vi flyver. Yay. Så hype. Jeg står oven på dig. Vi. Så hype. Så hype. Så hvad laver du? Han drikker en speed potion. Hvorfor virker den ikke? Wow. Vi flyver. Så hype. Vil du se, hvad jeg gør? Upsi. Jeg har gjort noget forkert. Det her er bare vores flyvende island. Og vi har fået en sådan en stor bygning til. Nej, ubåden går uden mig. Nej. Nej. Du må ikke gå uden mig, så hype. Klarede det. Nej. Hvad sker der? Okay, jeg skal passe på med at bruge det her bart. What? Det her ser meget glitchet ud. Jeg ved ikke hvorfor. Så har jeg styre. Så har taler du ikke? Vi. Nå, undskyld, du har. Vi. Ha. Jeg glitchede dig ud. Ha. Jeg glitchede ham ud. Hvor sjovt. Men han er nok sur på mig nu. Og jeg skyder mig med det her store kanon. Sådan her. Boom. Okay, sådan her. Roblox er en af mine yndlingsspil, på grund af at det er bare så sjovt. Hvor er så hype? Ej, han kom tilbage. Nej, han dræber mig. Nej, nej. Du er ikke lidt derude. Du er ikke til revenge. Du må gerne styre. Nu skal vi gå ned. I vandet. Undskyld, du har, hvis du ikke vil have det. Vi skal gå meget ned. Meget ned. Er den i gang med at gå ned nu? Boom, doing. Haha. Jeg fik af væk en doing. Jo. Hvad gjorde du så hype? Så hype, vi går ned. Jeg redder dig. Du skal jo være glad på grund af, at jeg reddede dig. Og lad os gå tilbage til skibet. Jeg tror ikke, at jeg kan klare det. Jo, det kan jeg se. Skibet går alligevel ikke så hurtigt, vi kan klare det her til skibet. Så hype. Nu han bruger bare sin flyvende carpet. Der er meget bedre. Ui. Ej. Det her båd er irriterende. Og jeg har ikke så meget batteri, hvad skal jeg gøre? Bup. Ja. Jeg er ligeglad, at jeg tager bare den anden. Nej. Ej. Det er nok for der video på grund af, at jeg crashede bare. Så